Hej allesammen, det er torsdag, og vi er til teknisk gennemspilning på klokken fra Notre Dame. Og vi er 4 timer forsinket. Ja, men vi er glade alligevel. Det er vi. Der er højt humør, fordi at der er totalt dansom energi, og nu vil vi bare gerne spille og i gang. 2 dage til premieren, og jeg spiller luder og pjaltefolk. Og jeg spiller torturkammertjener og pjaltefolk. Og jeg flører, jeg er bare pisse sur. Hele tiden. Men vi glæder os, selvom at Daniela hun er pisse sur hele tiden, så glæder vi os. Det er kun på scenen, jeg er sur. Heldigvis. Bag scenen, der er jeg 13 år indeni, og meget glad. Ej, ikke 13, for der er der teenage fnider. Der er jeg... Og jeg er 10 år. Undskyld. Er I begge to 13? Nej, han er 15, og jeg er 14. Jeg er 14. Du er 14. Så er der 14. Ikke nogen skadeskik, vel? Men vi glæder os. Ej, det er super hyggeligt, og vi når det. Og vi spiller klokken for Notre Dame. Jeg har sagt, Lukas. Det er blevet sagt. Ja, så tager jeg det ud. Så nu slukker Katrine kameraet.